Hej YouTube, eller I kun YouTube, og jeg andre, der ser, hvis I ser. Jeg er gået udenfor i dag, fordi det er så godt vejr, og så fordi vi har lockout, så jeg er alene hjemme, og det skal også være jer. Så det skal nok være. Jeg laver damer, de. Hæft, det er godt vejr. Det skal sgu nydes. Ja, skal det. Men spørgsmålet er jo lige, hvad kan man lave, når man er udenfor? Man kan spille fodbold. Man kan sparke til en mursten. Man kan sparke til et dæk. Det er en god powder. Man kan snige sig ind på vores kant. Kig på nogle heste. Faktisk kører, de kan være meget vilde, eller lave nogle meget vilde ting. Det har jeg lige fundet af, at det er løgn. Oh shit. Har I grønne hud? Vi lige sprøjtet gylde herude, og jeg lige har sat knæet i det. Ew. Godt altså ud over mig. Har mis... Som I kan se, så er der jo tusindvis af ting, man kan lave udenfor. Og især når det er så pragtfuldt vejr, så bliver det sgu ikke bedre. Men jeg skal også være alene i aften, så jeg tror, jeg sætter en uhyggelig film på, og så ses vi jo i aften. Vi ses! Hej igen. Det er blevet aften, som I kan se udenfor. Og jeg skal se en film. Faktisk lidt bange, fordi at, altså jeg har set det er Paranormal Activity og etteren. Jeg har set den før, men ikke alene i et mørkt rum med surround sound på stor skærm. Og jeg er faktisk lidt bange, som I kan se. Så ja. Men det skal nok gå. Og jeg filmer lidt undervejs. Ja. Oh fuck. Can you move that stuff? Oh my god. Yeah, it's not over. Check. Oh, fuck. Ah. Hold nu kæft. Selvom man nu ser den for tredje gang, er det fandme uhyggeligt at se den alene. I mørke, storskærm med surround sound, helt alene. Hej, igen. Jeg går nu i seng, og ja, hvis jeg kan sove. Og så ses vi i morgen. Hej igen. Jeg har lige taget noget tøj på, jeg havde ikke siddet nøgen i videoen, eller ja, med underbukser. Men klokken er 3 om morgenen, eller natten, eller hvad man siger. Og jeg er fandme ikke faldet i søvn for den lorte video. Og jeg skal ikke lige, hvad jeg gør. Og jeg har fandme også en syg lyd for. Fresh, pænt uhyggeligt. Det var det, den film gjorde ved mig.